Når du skal lave glasur, så kan du gøre det på to måder. Den ene er med flormelis og vand, og den anden er med æggehvide. Den med vand, den er sådan lidt tyndere i det, men den er til gengæld rigtig god til hindbærsnitter eller fastelavnsboller. Når du laver den her med vand, så er det vigtigt, at du kun kommer lidt vand i ad gangen. Bare en ske ad gangen, fordi du kan altid tilføje mere vand, men du kan altså ikke tage det fra igen. Sådan her. Og så gælder det egentlig bare om at røre rigtig godt rundt. Når din glasur har den her dejlige, lækre, tynde konsistens, så kan du farve den, og så kan du komme den på dine hindbærsnitter eller dine fastelavnsboller. Glasuren med æggehvide, der skal du også bruge flormelis. Sådan der. Og i stedet for vand, så bruger du så æggehvide. Igen kommer du bare lidt i ad gangen. Sådan der. Den her glasur bliver lidt tykkere i det, men den er til gengæld rigtig god til at dekorere småkager med. Og fordi det er æggehvide, så kalder vi det for en royal icing. Så. Den her royal icing, den bliver nemlig helt blank og helt fast, når den lige får lov til at tørre. Så den er for eksempel rigtig god til julesmåkager. Når din royal icing har den her sådan rigtig tykke grødkonsistens, så kan du farve den. Og så er det bare op i en sprøjtepose, og så er du klar til at pynte din småkager.